Læg en avis på bordet. Læg en stangmagnet på avisen. Anbring et stykke karton over magneten. Stop. Den rammer ikke. Karton. Drys jernfilsbånd jævnt ud over kartonen. Jeg vil sige, hvordan det er forkert. Hvem var der lige ramte? Det var lille bitte. Prøv lige se her. Lys, det er nord. Har ramt det klæft måske? Nej, jeg gjorde det ikke. Hvad skal så? Så står der. Læg den over lidt. Ja, men du skal jo ikke bare sådan, at den kører op i magnet, så er det klart, at den ikke falder. Se, den rammer ikke nogen af dem. Nej, det gjorde den heller ikke før. Nej, men altså, så burde den heller ikke falde ned. Se her. Okay. Nej, men så er det herfra. Bum. Nej, det er der. Nu må det være lidt. Den over. Nej, Anders, gå din vej. Send frem på pageskabet. Nej, gå din vej. Det er forkert, jeg synes. Frontstykket på noget. Tig stille. Det gør jeg langsomt og falder ned. Så kan man også det værd. Så du skal sige... Nej, jeg gjorde det igen. Hvorfor rødte du? Nej, det er ud. Prøv at se her. Du skal ikke køre den. Du skal slet ikke starte. På noget tidspunkt. Gå så væk, Jacob. Ja, langsomt. Se, Tegn magnetfelt ind på billedet. Fleming. Nej, Elimi. Nej, Fleming. Så roligt. Nej, jeg har faktisk lidt opvisning for at få kompassion. Du skal måske lige... Sådan cirka. Det var flot. Den skal folk bruge smart. Jeg tænker ikke over det. Nordpol er Så bare hjertet i fra.